Jamen, jeg skal i jobposition i dag her fra klokken 8 af og til klokken 5 i eftermiddag. Jeg ser særligt frem til at møde nogle super motiverede kollegaer, og jeg ser frem til at opdage, hvordan det er, de arbejder og håndterer deres opgaver i hverdagen, og hvordan de hjælper borgerne, der kommer ind i de kanaler, som omstillingen også er en del af. For det første er det jo helt vildt fedt, at vi har en chef, der gerne vil prøve at sætte sig lidt i spil, og sætte sig ned og prøve, hvordan det er at være i en dagligdag hernede i borgerservice. Og det giver jo så også medarbejderne en mulighed for at ligesom kunne vise, hvordan det er dagligdagen, og give Lars et indsigt i, hvad det er for nogle opgaver, vi har, når vi nu er på gulvet. Ja, det har været en fantastisk dag. Jeg har oplevet en masse, og ikke mindst lagt øre til en masse ting i dag, så det har været en ganske fornøjelig dag. Jeg har lært først og fremmest, at vi har nogle kanon dygtige medarbejdere, der sidder her i omstillingen, og jeg har lært, at vi har nogle medarbejdere, som favner utroligt et bredt felt. Og jeg har lært det, at vi har nogle systemer, der absolut skal virke, for at vi har en omstilling, der kan virke. Og så har jeg lært at lytte mere i dag, end at tale, og det er en fornøjelse i sig selv.